Når man har problemer med IT, så skal man ind på kommunens internet og oprette en sag, og det gør man ved at klikke på IT-serviceportalen. Og herefter melder man fejl på denne side, og man kommer så til en side, hvor man skal udfylde lidt forskelligt. Man skal vælge, om det er IT-afdelingens servicedisk, det er ting omkring den administrative PC, administrative programmer eller omkring netværk. Og skole-IT vælger man, hvis det er omkring pædagogiske IT-løsninger, som digitale læremidler, læse-skrive-teknologier, iPads, Lightspeed i den dur. Man udfylder, hvem man spørger på vegne af. Man laver en kort beskrivelse af problemet. Man uddyber problemet med tidspunkt, det er sket, hvad enhed det er sket på, og med brugernavn. Det kan være en kerteminde.dk-bruger eller et Unilogin. Man angiver et nummer, man kan kontaktes på, og man markerer, hvilket tidspunkt, der er bedst at blive kontaktet. Og man trykker så opret sag. Og man vil herefter modtage e-mails omkring det videre forløb.